I skal blive siddende på jeres hjerter resten af livet, mand. Vi får 5 børn, I får 1 og 2. Om 10-15 år, så er der flere pakker, end der er danskere i det her land. Ja, Rasmus! Gå og fød lidt børn, mand! Jeg er lige blevet gift, jeg skal også have 5 børn i morgen. Gå og fød flere børn, mand! Danskerne er 5 millioner, I bliver snart udryddet, mand! Kig på svenskerne, kig på nordmændene, kig på finnerne, mand! Vi er flere millioner, mand! I er i et samfund, der ikke laver, I ligger og boller dyr. Det er derfor, I ikke har fået børn, mand! Har du brødre? Har du søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre? Har du brødre eller søstre, mand? De forældre, de knæppe dyr, mand! Det er derfor, de knæppe hinanden, de kunne give dig en bror og en søstre, mand! Vi er kun 5 millioner, I bliver aldrig mere, mand! I skal fucking skamme ud! Vores søster lige om lidt. Lille luder. De vokser med igen. Hvor en søster. Ikke en frønd. Det er dansker skib. Danmark og danskere. Fuck de mor, mand. Det er ikke Danmark, det er Perkerland! Det er Danmark, det er Perkerland. Altså, hvorfor skal jeg tænke på en ude? Det er klart, hvad fanden forholder sig. Det er Perkerland, det her. Lov til jeres land. Du får Perker, forstår du det? Lov til jeres land, mand. Hvad fuck er du, mand? Lad fuck også, det går skide på, mand. Det er fucking ved svin, mand.